Hej til folkens, og velkommen til. Vi skal lige nu til at spille noget Egg Wars inde på Cubecraft Games. Yeah! Så ja, jeg tænker bare, at vi hopper derind. Ja, så vi mangler kun 8 personer mere. Så lad os hoppe derind. Så er vi inde igen, folkens! Okay, så er vi inde igen, folkens! Woohoo! Vi sidder lige og spiller en map, der hedder Romeland, og vi er... hvad nu hedder vi? Er blå hold. Der er 10 på hver hold, og vi er blå. Jeg går lige det med, vi bliver. Okay, vi skal have noget iron. Hvor helvede er iron hen? Det er her. Det skal vi have noget af. Kom nu. Jeg vil have iron. Nå, lad os bare gå over til noget andet sted så. Og jeg bare intet det der, fordi jeg gerne vil spille en map, hvor der er mange på hver. Jeg tænker bare, at det kunne være sjovt at prøve. Nu skal jeg have en masse iron her. Det skal vi i hvert fald. Og jeg tænker bare, det er lettere at vinde, hvis man er så mange her. What? Der er kun 7 her på røde hold, og vi er 10. Nu må du gerne få det. Vi skal have noget armor. Det er vigtigt i hvert fald. Ja, det her der man kan købe. Og her der er Diamond Generator. Hvor hulen er det henne? The red egg. Oh my god, vi har knap nok nået noget som helst der. I mindste får vi pointsene. Jeg har ikke engang fået ud af, hvor shoppen er endnu. Where is the Egg Wars shop? Spørg lige ham der Kareem. No, is in my booty? Han er dum, han er. Nå. Egg Wars shoppen, hvor skal den? Der er kun 4 på det røde hold. Altså, jeg ved intet om, hvor den Egg Wars shoppen den er. Kan jeg skrive måske Kareem? Jeg skriver lige den her besked en gang til. Where is the Egg Wars shop? Jeg har ikke prøvet den baner før. Jeg ved ikke intet om det. Om det er herom eller hvad det er. Global. Ja, hvor helvede, den er en guldgenerator her. Bruge 10 guld for at opgradere den, det er ikke det jeg vil.
Den er jo lige der. Okay. Vi skal have noget mad, først og fremmest. Og der, så har vi lavet noget. Så har vi noget mad her. Efter ham! Efter ham! Så blev han lige elimineret fra spillet. Jo, ikke spillet destroyed. Nå, lad os købe noget armor. Kan vi ikke bare gøre sådan, jo? Ups. Men jeg skal have mig en... Jeg kan lige droppe det der. Nu jeg skal have... mere jern her. Nå, okay, jeg skal have... blocks. Og jeg skal have en økse. Jeg skaffer mig lige hurtigt en økse. Kom nu, jeg vil have råd til en økse. Idiot. Og jeg har råd til en økse nu. Jeg skal ikke have noget med. Congratulations, you win. Jeg er god til det spil. Se her. Her er kyrkulat. Prøv igen. Jeg tænker bare, at jeg vender tilbage, når jeg hoppede ind i spillet. Ja. Ej, jeg hopper ikke til. Nej, jeg tænker, jeg vil tage sådan en bane her. Traffical. Så er jeg simpelthen en bane igen, folkens. Og det er så simpelt en solo. Det tænker jeg gerne, jeg vil prøve. Så man kan vinde. Jeg har vundet en gang i går, mener jeg der. Nej, forårs, ja. Der vandt jeg solo. Nå, lad os se her. Vi skal have noget iron. What? Den er broken. Det tænker jeg ikke, de synes om. Koster den? Den er level 2. Nå. Hvad koster den at få broken, eller få repareret 10 jern? Selvfølgelig gør det det. Er det 10? Ja. Og jeg også, jeg kan se, at jeg er blå. Det er en ret nice farve. Men ja, okay. Vi kan starte med at få dækket vores æg. Der er armor. Nej, dækket vores æg. Tænker lige på at lave nogle blocks. Og jeg tænker bare, at jeg bliver på øen faktisk, for jeg vil gerne have obsidian. Men mindre min guldgenerator, den skal opgraderes. Før jeg kan. Så skal jeg jo ind på midten, men det vil nice at have en bue i hvert fald. Lav lige noget armor. Sådan der. Skal jeg have en økse. Sådan der. Jeg skal have med. Vi kan lige hurtigt gå ned og tjekke vores guldgenerator.
Nice, og der er et diagenerator hernede, det er der ikke. Møg. Nå, den er level 1. Den skal opgraderes. Ja. Lad os gå op igen her. Det er virkelig svært at komme op her. Det er træls. Det er så svært. Nå. Nej. Der er godt nok mange af, som bliver destroyed her. Dem skal have noget mad. Så er lidt mere mad. Sådan der. Jeg skal have nogle flere blocks. Og jeg går lige ned og opgraderer min skuldgenerator. Man kan trykke her på. Jeg har bare vane med at trykke på skiltet. Synes jeg er bedre. Af en eller anden mærkelig grund. Og vi skal have noget obsidian. Ja. Yeah. Jeg tænker bare, at vi holder helge på øen. Det er lille der derovre. Det er anden farve deroppe, ja. Okay. Og jeg tror ikke, man får de der cube-klets, de der man kan få, hvor man kan vinde hatte. Jeg tror jeg faktisk ikke, man får, hvis man ikke spiller solo. Fordi det er jo let nok at spille almindelig, eller teambaner, hvor man er 10 på hver hold jo. Så vinder man jo næsten uanset hvad. Hej. Så er pøbel ud. Red Bull Boy 7000 er blevet elimineret fra spillet. Har han lavet en sti over til mig? Holy shit, der er en sti der. Nå, vi skal ned have noget guld her. Nu kan jeg lave et stykke obsidian. Det er jo det målet er, og han var ikke med at få en pickaxe, indtil vi skal være mod over. Nå, lad os se her. I skal have blokke. Jeg beklager virkelig at sige det. Du er ikke til her. Skrid. Idiot. Nå, vi skal have en pickaxe. Inden han når at dræbe os. Jeg tror han når at dræbe os først. Okay, nåede han så heldigvis ikke. Okay, lad os se. Hvad fanden er med? Der var den. Jeg skal lige herned. Han har mere guld. Nej! Hej! Så bliver han lige elimineret fra spillet. Nu bare for på, ikke dø. Jeg vil ikke dø. Nu kan jeg lige bare være med at lave obsidian. Ja, nu gælder det om for andre sig ikke, inden de dræber mig. Okay, jeg skal have nogle flere blokke. Jeg tænker bare, at jeg smutter ind på midten nu. Jeg skal skaffe mig nogle diamonds og sådan nogle diverse ting. Så smutter vi herind på midten. Måske skulle jeg lige have lavet mig en dia pickaxe. Tænker jeg kunne være en god idé lige at lave. Bare sådan en almindelig dia. Eller sådan en dia med efficiency 2, mener jeg det er. Okay, vi skal have en... Der kan man... Okay, man kan få sådan en der. Lidt bedre. Jeg har den efficiency 1. Det er godt nok. Okay, jeg skal have noget mere med. Tænker jeg kunne være rigtig god i. Måske nogle guldæbler. Sådan der. Og noget mere mad. Og tænker jeg bare, at jeg skal have mere jern med mig. Måske skulle jeg have et iron eggs. Nej, ja, iron eggs, tænker jeg. Tænker jeg kunne være ret god idé. Hvad koster det overhovedet?
Indtil videre kører det ret godt for mig selv, men det er ikke det smadrer. Det gør ikke noget. Vi skal nok få hævn alligevel. 24 diamanter. Men så får vi det. 4 hold tilbage, og jeg vinder. Helt sikkert. For jeg er den bedste til at spille det her. Synes jeg selv. Ved du, jeg tænker bare, at jeg skal skulle have en X. Sådan set. Men ham den grønne, han kunne lære det. Han skal ikke bare gå rundt og slå på mig. 4 diamanter mere. Slå dem hårdt, slå dem hårdt, slå dem hårdt. For de kan mærke det. Så laver jeg mig lige hurtigt en Iron X. Skal jeg bare generelt noget mere? Ja, med mig, jeg skal sgu have noget mere med. Jeg føler, jeg virkelig skal. Sådan der, tænker jeg godt nok. Og æren har jeg. Godt, men jeg skal jo lige tilbage her til. Jeg skal have lavet en bue. Jeg vil lige falde ned der. Det ville ikke godt, hvis jeg gjorde det. Ja, okay, så skal jeg bare ind på midten. Er det ikke midten der? Jo, det ligner det faktisk der. Nå, jeg skal have nogle dias. Det var det, jeg kom efter. Jeg mener, det er 12, jeg skal have. Og så er det, jeg får sammen til. Hvad er det der for nyt derinde? Det er black. Eller jeg tænker måske gøre, at jeg vil udrydde black. Æg. Ups. Ramte jeg dig? Hovsa. Upsi. Ja, så går det nu. Når jeg er her, så vinder jeg. Jeg sagde, jeg vinder Folkens hedder det. Jeg tager aldrig fejl. Nu gælder det bare om at dræbe de andre. Men igen, jeg tænker bare, jeg vil starte min dia-generator. Så tænker jeg faktisk, at jeg skal have 3 dias mere. Jeg kan mærke, at jeg vinder det her folk, ikke? Jeg mener, det er 10 dias, og så 25 efter. For at opgradere. Sådan der. Okay, lad os se her. Der har vi ikke en dia-generator. Det tjekker lige, hvordan vi har, fordi det kunne være nice, hvis vi havde. Det tror jeg ikke, vi har. Det er lige meget, så køber vi bare en bue. Med punch 1. Sådan der. Det er det ikke. Sådan der, okay. Lad os se her. Vi skal have nogle pile, og vi skal skyde andre ned. For lige nu er der kun 3 hold, der ikke har noget æg tilbage. Jeg tænker lige, at det skaffer mig nogle pile. Okay, sådan der. Vi har dog nogle pile. Jeg ved ikke, om vi kan skyde andre ned. Jeg tænker, vi skal have nogle flere pile. Det føler jeg, som vi skal have. Og så bagefter går vi ind på midten, og så skyder vi alle ned. Rød er derovre, eller jeg er ikke derovre. Og vi skal have pile. Sådan, nu tænker vi nok. Så det vi gør, det er, at vi smutter ind på midten. Hvad fanden var det? Det er meget, vi dræber dem bare.
Okay. Hvor er I? Og kan jeg ikke finde dem. Seriøst. Der er en derovre. Jeg tænker, jeg går på ham. Og det kan jeg også om. Hej så, hvad dig? Så er det kun 2 hold tilbage. Hvad fanden var det, jeg blev skudt med der? Glowing? Hvad er det? Okay, jeg er bare virkelig bange for dø nu. Hvilket hold er det, de lyserblå, som bare skal dø? Det er ikke Cyan. Det er faktisk hold der. Jeg tænker bare at prøve at gå derhen. Uden at dø. Så venter jeg på, at holdspilleren kommer over til sin egen ø. Skriv det her. I am over with light blues island. Blue, jeg skrev det forkert. Ja. Det er lyseblå og mørkeblå, der er tilbage nu. Jeg er på nemt, jeg dør. Ved du hvad jeg tænker? Vi venter bare på, at han kommer. Der er ikke andet at gøre. Så går ned. Han venter på os. Så venter vi på, at han kommer. Nej, jeg gider ikke gøre med den. Jeg tror, vi kan ramme os, hva'? Men det gør han ikke. Jeg kommer til at skrive forkert. Gælder bare at få ham. Snyd ind i brudskjold der. Jeg må ikke engang bruge det der skjold. – 34 pile tilbage. Det går ikke godt der. Pis. Andenpladsen, folkens. Det er fandme fedt nok der. Vi vandt faktisk også, hvis han ikke snød. Men ja.
Tak fordi I så med i den her runde. Og smid bare gerne et like og en kommentar. Og ellers vil jeg bare gerne sige hej hej.